4 forbehold er blevet lavet af Danmark, for at Danmark ikke behøver at være med i alle de ting, EU har. Forbeholdene kan kun blive fjernet eller ændret, hvis Danmark holder en folkeafstemning. Okay. EU's retsforhold betyder, at EU ikke kan få ført nogle regler ind i Danmark, før det har været igennem folkeafstemning, hvor de fleste har sagt ja, så det har fået lov. Forsvarsforbeholdet betyder, at Danmark ikke vil lade sine tropper styre af EU, fordi Danmark har været under belejring så mange gange gennem årenes løb, som f.eks. i 2. verdenskrig, hvor Tyskland havde besejret Danmark. Men Danmark vælger alligevel at hjælpe EU med mange af deres kampe alligevel. Euroforbeholdet betyder, at Danmark ikke har valgt euroen for ikke at miste den danske krone og blive for afhængig af Nationalbanken. Men selvom euroen falder, så vil det stadig koste Danmark en masse penge, på grund af, at vi stadig er meget knyttet til euroen, og at euroen må ikke falde mere end 4,3%. Ja, jeg glemte det. Unionsborgerskabsforbeholdet betyder, at vi ikke vil være europæiske statsborgere, men vi vil beholde vores danske statsborgerskab og beholde vores kultur. Og vi vil selv bestemme, hvad der sker i vores land. Dette forbehold er lidt overflødigt, fordi næsten alle lande i EU vil have deres egen statsborgerskab og deres egen kultur. Så det er teknisk set gældende for alle. Okay, der er euroen betyder, at den må ikke falde mere end 10% ud af 7,43%. Yeah!